til at lave i 8 trin. De vil hellere stoppe med 6, men det er ikke... Og nu tager vi en gang til, og vi også sætte til på en lille bitte, sådan en lille bitte. Og det er altså 8, og så svinge, svinge, og så er det 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Husk, det er de der 8, og ligesom man tror, nu kan I